Kom og vær med til at fejre udgivelsen af 107 danske pipipiger. Sådan lyder en invitation fra forfatter Merete van der Berg til et lille arrangement, der foregår hos Dormes Grafisk. Det ligger lidt afsides, ikke så langt fra Vejle, og herinde fortæller Merete om arbejdet bag sin nye bog. Vi holder bogreception i dag for en bog, der lige er udkommet i dag, der hedder 107 danske pipipiger, hvor, som jeg er forfatter til, og Mette Stormes har lavet grafik til. Og indenfor var der mange eksemplarer af det nye bog med de 107 danske pipipiger. Bogen handler om 107 forskellige danske kvinder, som er bredt repræsenteret inden for politik og for sport, erhverv, kunst. Og det er både historiske og nulevende kvinder, som har brudt grænserne og gået deres vej. Det er en god omgang læsestof til mange timer i sofaen, som man kunne få med sig hjem. Men hvordan er ideen mon opstået til bogen? Det er ikke kun reporteren, der har stillet det spørgsmål. Hvordan er ideen opstået? Jamen, det er der mange, der har spurgt mig om, men for, altså, jeg synes jo egentlig, bogen har valgt mig. Jeg synes ikke, jeg har valgt at skrive bogen. Det er sådan, at når man går ned på biblioteket, så findes der egentlig ikke så mange bøger om danske kvinder. Og historien er en mand. Og dengang jeg var lille, så blev jeg altid belært om mænds bedrifter, men aldrig om kvindernes. Og det rødder den her bog brød på. Det er som sagt 107 forskellige fortællinger om kvinder inden for alle mulige forskellige ting, hvad de har gjort. Hele arrangementet foregik hos Mette Stormes, der havde god plads til de mange gæster, som var med til festen. Ja, 400 stykker, ja. Så det er dejligt at have været så stor interesse og stor opbakning, så der er blevet givet mange skulderklap til ideen og projektet. Det er fedt at opleve. Ja. Ja. Mette driver en grafisk virksomhed og har sørget for det visuelle i Meretes nye bog. Jeg har hørt om bogen fra Merete, om hvad hun gerne ville have, den skulle kunne osv. Så det har været en stor ære at få lov at få det over i det grafiske univers, så det også kunne både være en seriøs bog, men også henvende sig til forskellige målgrupper, både de unge, og give dem mod på at gå deres egen veje. Men jeg synes jo lige så stort, det er en hyldest for mit eget vedkommende at kunne give den til nogle seje kvinder, man kender, og som, hvor det egentlig er et skulderklap. Og 107 danske pipipiger kunne man naturligvis købe med hjem, og det benyttede gæsterne sig også af. Ja, det har man. Lige her i dag til receptionen er der en særpris, og ellers så er den jo ude i alle danske boghandlere og bogudsalgssteder fremme i dag. Meretes nye udgivelse har fået en god opmærksomhed i Godmorgen Danmark på TV2 og til selve arrangementet. Hun håber da også, at de danske bogorme tager godt imod hendes mange fortællinger fra de danske kvinder. Og jeg håber jo, at den kommer ud til rigtig mange hylder, til rigtig mange kvinder, til rigtig mange piger. Og drenge, for den sags skyld. Der er rigtig mange, der går rundt og måske er lidt usikre på, hvad de skal, og hvad deres vej skal være her. Og den her bog, den er i den grad et udtryk for handlekraft, hvad man kan nå med ren vilje og handlekraft. Held og lykke med den. Jo, tak skal du have. En lille hyggelig eftermiddag er det herude hos Dormes Grafisk, et lille stykke uden for Vejle. Det er forfatter Merete van der Berg, der i dag får udgivet en ny bog, der hedder 107 danske pipipiger.